Jeg tror, Lasse. Jeg har rigtig nok, jeg har 29 plus 51. Prøv at kigge ud af vinduet nu, Tom, for at se, om de ikke stikker af. Faktisk. De løber. Fik du dem? Fik dem. Lækkede ham. Man, virkelig! Jeg kunne ikke engang se ham, han kunne ramme mig. Tak. Instant. Godt, guys. Jeg forlader sig op. Ja. Hvor er det, jeg ser? Nu ejer vi det her hus.